Nej. Døren ind og stemmer. Ind på det hele aften. Lum, bestemmer. Hvad det går ud på en fransk? Jeg tager på den. Nu viser jeg dig, hvad. Jeg tager sådan her. Og han er hård. Det bliver så smukt. Det bliver så godt, det der. Men man kan jo komme helt med knopper. Han har lige så små arme, som jeg har. Nej, du er en macho-fyr, jo. Du faldet af det æsel på Piosa. Fortæl om, hvad det gør, så kan han tænke over det. Nej, han viser bare. Men det er rent. Du kan ikke bare lave den op. Skal du have på? Ja, Du siger så ikke. Det er spændende. Nej, kan det ikke. Jeg ved det bare ikke. Jeg tror, det gør under omstændigheder. Det gør... Nej, du viser det bare, ikke? Ikke noget også med venstre. Kom nu her. Godt, det er Hey, du tager sammen, ikke? Altså. Så kører vi. Er du klar? Okay. Du må ikke. Du må ikke. Det var kun én vej. Ja, du. Nå, okay.